3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 og 23. 23 hunde har vi fået siden sidst. Jeg har fået lavet en hel del på mineskakten hernede, som I jo højst sandsynligt kan se. Jeg har fået lavet en knap, så den endelig åbner døren og lukker den igen lidt senere. Ej, hvor er det godt og lækkert. Og prøv at se, hvis I kan I finde den hemmelige knap, der er herude lige nu? Kan I finde den hemmelige knap? I tænker sikkert, den er det opværsinger. Det må være knappen, du har gemt derinde. Herinde bagved. Inde knappen, der kan du lige godt nå den. Hvornår åbner døren så? Den åbner ikke, fordi det er den falske knap. Den rigtige knap sidder helt ude i det åbne. Lige der. Og den er åben i cirka 3 sekunder. Og så har jeg brugt en redstone forlænger herinde. Der er et link nede i beskrivelsen til, hvordan jeg har bygget den her redstone forlænger. Fordi det er den samme slags redstone forlænger. En redstone signal forlænger, jeg bruger i en tidligere sæson. Hvor det er, jeg har lavet en tutorial til den. Men i hvert fald, det er den her. Og så er der naturligvis det her pistons her. Og den kan jeg kan godt forlænge den til, den skal holde åben, hvis det er, at jeg ved det, længere åben end bare 3 sekunder. Men lige nu, eller 3 ticks, men lige nu er det i hvert fald 3 items i. Og så er der naturligvis en flugthakke, som jeg kan bruge i til nødstilfælde, hvis knappen går i stykker, et eller andet, og jeg har behov for at komme ud. Men det er kun i nødstilfælde, fordi de her, de går i stykker, og så skal jeg til at sætte noget smugstone og noget almindelig stone og sådan noget. Men som I kan se på hundene, så har jeg fået lavet skinnet om. Ej, Anders, du sidder så et dårligt sted. Hvis jeg en dag lige pludselig skal bruge den der og kommer til at tænde den, og ikke ved, at det sidder der så Anders, så bliver du til Anders Signe i stedet for. Klip, klip. Men som I kan se, så skinsene på hunden er blevet lavet om. Og der er nogle af dem, der har navne. Fordi det har nogle navne, de har fået på streamen. Der er Minik her, og så er der Møffe, som teknisk set er Miniks kælenavn, men nu havde jeg to. Og så er der så en lille bedun, der er en panda. Der var en Anders, som I så, og så er der også... Nej, du har ikke navn deroppe. Og så er der V-konge og V-man junior. Og hernede, der har vi V-man mor og V-man far. Og jeg har brugt dem alle sammen til at breed en hel masse, og breed alle de her hunde simpelthen. Så ja, det går, det går godt. Men hvis I ikke vidste, så grunden til, at den ser sådan her ud, det er fordi, at jeg har givet den et skin på. Jeg har lavet skinnet om, og så den ligner min egen hund lige nu. Fordi det er sådan, at min egen hund ser nogenlunde sådan her ud. I kan i hvert fald se, det er den hund, der er lige derhenne. Det er sådan, den ser ud. Og til hverdag, når jeg er hjemme, så følger han med over det hele. Og lige nu ligger han faktisk og sover nede på gulvet her, inde på kontoret. Så jeg kunne godt tænke mig, at han også fulgte efter mig herinde i spillet. Men vi har jo fået bygget ud til, at der kunne være nogle køer og nogle grise. Og det fik jeg gjort på livestreamen. Og derudover har jeg også fået bygget mig en farm her. Og hvis I tænker, at værsinger, det er da godt nok ikke særlig meget farm, der er, så bare rolig. Der er mere farm lige her. Og hvis I tænker, at værsinger, det er godt nok ikke meget farm, der er, så bare rolig. Der er så meloner og sådan noget hernede. Men i hvert fald, jeg har det, jeg skal bruge indtil videre. Jeg har nok til at kunne breed køerne, jeg har nok til at kunne breed grisene, og Minik, han hygger sig herinde. Han spiser heldigvis ikke grøntsager, han spiser kun grisene, og det er derfor, jeg har grisene og har fået dem til at starte med. Men jeg sætter dem sådan på skiftevis, fordi det gør faktisk, at de vokser hurtigere. Og det er et tip, som jeg ikke helt vidste, men som jeg har lært her i begyndelsen af den her nye sæson. Og hvis du godt kan lide Pondus Plus Plus og er helt vild med det, så må du altså meget gerne give den her video et kæmpe like. Fordi jeg kunne godt tænke mig i dag at bygge lidt til om herinde på min base. For jeg har nogle planer, og det er det her rum herinde, hvor det er, der er hunden over det hele. Der sidder inde i sengen, der sidder på min crafting table. Anders, han er lige ved at få skåret af. Og den her hund, den sidder heroppe. Og jeg kunne godt tænke mig måske at udvide mit storage room en lille... Nej! Minik er druknet! Nej! Hvordan kan han drukne? Er han druknet i det der vand, eller hvad sker der? Hvordan kan han drukne? Jeg aner ikke, hvordan det er. Nej! Lille Minik. Jamen nu er planerne, der er ændret. Nu er planerne, der er ændret for, hvad jeg skal lave i dag. Jeg skal helt klart lave en eller anden form for gravsted til lille Minik. Kom så, alle hundebasser. Kom, vi skal ned og vise respekt til Minik. Vi har lagt ham til hvile hernede. Jeg har lavet et lille gravsted til ham. Her, kom bare. Kom bare og vise jeres respekt. Hvile i fred, Minik. Fra episode 1 til 2. Oh my god, hvordan holdt han ikke længere, mand? Hvordan du er druknet, mand? Jeg havde ikke regnet med, at han skulle drukne. Jeg havde tænkt, at han var helt i fred i sikkerhed hernede, men i hvert fald... Ja. Du og alle dine venner, hele din familie, kommer for at sige farvel til dig. Tak for denne gang, Minik. Tak for denne gang. Men jeg bad jer sidste episode om at komme med rigtig mange gode navne til, hvad nogle af de her hunde skulle hedde, og hvilke farve halsbånd de skulle have. Jeg har fået en hel masse gode, men en, jeg i hvert fald har valgt til at starte med, det er
Buller. Buller fra Miki 007. Den allerførste hund, som jeg blev introduceret for, og som begyndte at få mig til at få interesse at gøre, så jeg vidste, at jeg en dag skulle have hund. Den hed Buller. Og Miki synes, at Buller skal have et grønt halsbånd. Så det får han naturligvis. Og ved du hvad, Buller? Jeg har en helt, helt speciel opgave til dig. Og det her, det er en kæmpe ære, Buller. Er du med? Åh, der var du. Godt. Du skal du ikke drukne. Kom, Buller. Buller, du skal herhen. Kom, kom, Buller. Du skal herhen. Og så skal du sidde og holde min vagt hos Minik. Du skal passe på ham for altid. Tusind tak for forslaget, Miki. Og det næste forslag, det kommer fra August. August, han har foreslået Ebi. Skal hunden hedde, så Ebi, værsgo. Og du skal have magenta halsbånd. Vil du være Ebi? Buller, han skal ikke sidde helt alene dernede. Så kom med mig. Hey, Ebi? Nå, det er godt. Du skal holde dig væk derindfra. Der er farligt for hunden. Det er forbudt for hunden at komme derind. Men kom her ned til Buller. Så skal du bare se her. Ebi, du skal sidde over på den anden side. Hvor ser det godt ud med Ebi og Buller, der sidder og passer på Minik. Og lad os lige smide nogle gode ben. Det er for Minik. Er været her i verdens minde. Men som sagt, så havde jeg faktisk nogle planer om. Fordi min base, der er det sådan, at lige pt, der kan jeg komme hen til min AFK fiskefarm. Og hen til havet, så hvor det er, jeg sejler væk og alt sådan noget. Ved at gå under jorden. Der er nemlig en rigtig, rigtig lang gang, har jeg fundet ud af. Helt naturligt, der foregår under jorden, som jeg kan følge. Og så kommer jeg hen til min AFK-fiskefarm. Og det er jeg faktisk lidt vild med, for det er også noget af det, jeg havde håbet på. For jeg kunne godt tænke mig, at det alt det her på et eller andet tidspunkt, måske hvis vi nogensinde når så langt, er bygget fuldstændig ud. Men her, der er ravinen. Og det er meningen, at den her ravine, den skal jeg også have bygget noget i. Fordi jeg har altid gerne ville bygge en ravine. Men den her ravine, til dem er jeg måske har set på livestream, I kan genkende det her sted. Det er lige hernede til de famøse diamantområder. Der er rigtig mange diamanter dernede. Jeg fandt over 1,5 stack sidste livestream. Og så kom jeg til at smide en stack i lava. Det var så dumt. Den her ravine kan jeg tilgå henne fra den anden base af. Men min AFK-fiskefarm, den er, hvis man hopper op her. Så er min AFK-fiskefarm, den er lige herinde, hvor det er, at jeg har en hel masse kister. Og så er det her, jeg står AFK, når det er, jeg har behov for at skaffe nogle masse bøger. Og lige i øjeblikket kunne jeg godt bruge en set-touch, men det har jeg ikke fået. Til gengæld, så er jeg rigtig glad for den pickaxe, jeg har fået. Lamalud pickaxe, Fortune 3, Efficiency 4 og Unbreaking 3 med mending, som er super, super vigtigt. Og så har jeg fået bygget en lille smule på min sejl-ind-grotte her, som det er, jeg egentlig kalder den. Og egentlig så burde vi måske lige hænge nogle lanterner i stedet for, fordi det ser altså lidt sejere ud, hvis I spørger mig. Men jeg vil altså gerne have muligheden for at kunne komme fra den her ravine af, som er her. Mit mineskagt er dernede, og så hen til min base, som er den vej ind igennem alle grotterne. Så jeg besluttede mig for, at det skal vi lave med en togstation. Jeg skal kun køre herfra, skal min togstation starte, og så køre hele vejen derhen, ned igennem grotterne, og det skal sno sig rundt og sådan noget, og det skal se super fedt ud. Så lad os kaste os ud i det. Hvad vil bruge mere træ til det her? Hvad i alverden? Kommer du lige for at hjælpe mig med at fælde træet, Marker? Okay, men hvis du tager øksen her, så kan du bare gå og... Nej, du slår forkert. Her, tag den her økse, så kravler du bare op, og så slakker du ned. Edermame. Det kan du godt glemme, mand. Ja, du skulle hjælpe mig med at fælde træet, ikke så fælde mig, mand. Om du har fået et par læderstøvler, som hundene de kan gnave lidt i. Se her, hvad jeg er kommet med hjem til jer. Et par læderstøvler, som I kan... smadrer fuldstændig, hvis jeg har lyst til. Så er løs! Det er altid dejligt at finde et par diamanter. 20 styks. Men nu, når jeg er færdig med at mine hernede, så skal jeg naturligvis op igen. Så er det jo godt, at jeg har bygget sådan en lille fyr her. Ja, kan I se, hvad det er? Ja, det vil jeg. Det forstår jeg godt. I ikke aner, hvad det er. Men det er ikke noget specielt andet et lille stoppested, hvor det er, at jeg kan sætte min minecart. Og så er det at stige afsted op til min base. Woohoo! Jeg er faktisk ikke 100% færdig med det. Men som I kan se her, så har jeg bygget nogle af stederne sådan nogle overhæng. Og der var lige en lille hængebro der. Men hele turen her, den går ind igennem væggene, ned igennem grotterne. Og lige akkurat op
og så herop til, hvor det er, at min hovedbase er inde i miniskakten i hvert fald. Og hvor min, alle mine hunde, alle mine gris. Jeg har næsten ikke nogen køer, for de larmede utrolig meget, så dem nakkede jeg. Jeg har kun de tre originale køer, Thomas, Lene og Baby Kova. Men det går altså ikke, hundebasser, I er herinde, fordi det er lidt meningen, jeg også lige skal bygge lidt om herinde. Eller i hvert fald have gjort et eller andet med det her. Jeg skal bygge noget bedre til at smelte, til at lave mad, til at skære sten, alt sådan noget. Så ja, smukkers. Tre stykker smukkers. Og et arbejdsbord. Vi mangler noget. Gør det ikke også? Jo, I er alle sammen enige med jer. Ah, nu er jeg det. Nu er jeg det. Bum, bum, bum. Og bimmelim. Prøv lige at se det her. Øj, det ser godt ud med M-hætte og det hele. Og det ryger op af dem. Og man kan jo bruge dem. De kan jo rent faktisk bruges, de her smokers, til at lave mad. Bum, en lille pork chop over. Ja, det er til jer. Det er sådan noget, I spiser. Øj, prøv lige at se det her. Ej, det ser godt ud. Men ja, der er mere. Der er mere, der skal bygges. Den er næsten færdig. Den er næsten færdig, den her. Der mangler bare to ting. Wow, buddy, har du brug for hjælp? Jeg skal nok hjælpe. Jeg redder. Der er simpelthen en zombie på en kylling. Zombie på en kylling. Ved man kommer og redder. Hvor er henne? Jeg kan høre ham. Jeg kan høre hans lame af spytter. Jeg har reddet ham. Hvor er henne? Helt seriøst. Hvor er henne? Er du nede under jorden, buddy? Du er usynlig! Du er jo usynlig! Nå, men det jeg manglede, det var slet ikke noget sammen her. Nu beslutter jeg bare lige for at redde ham. Men nu skal jeg ud og hente det, vi manglede til det. Net. Wow. Det er godt. Der er farlige ting i nether, men et skelet havde jeg faktisk ikke lige regnet med, der var. Hernede i nether, der skal jeg have noget lava. Jeg kan ikke have nogen garsten. Hold da væk, garsten. Jeg kunne egentlig godt bruge nogle masse andre ting også. Sikkert til senere, men lige nu skal jeg i hvert fald have noget lava. Og jeg vil også rigtig gerne have noget magma stone. Men jeg ved bare ikke, om jeg kan komme derned i sigt. Jo, det ser, hvis du ser, muligvis godt kan komme ned, uden at det går helt galt. Ja, okay. Det kan jeg godt glemme alt om at få de der magma sten der. Nej, du skal ikke komme sur. Øj. Det gengæld ser du, hvis du til dig. Au, jeg glemmer helt tiden, de der bliver skadet. Der er nem adgang til dem her, så dem tager vi i stedet for. Jamen, jeg skal ikke bruge så mange, men man kan altid bruge nogle i fremtiden. Især når det går så stærkt med at samle dem. Soul Sand skal jeg heller ikke bruge, men nu tager jeg det mere alligevel. Jeg havde sagt til mig selv, at jeg ville bare have en stack med. Og nu har jeg kommet til sammen med landstack ind, som er mere end rigeligt. Til gengæld, så skal jeg faktisk bruge lidt lava. Så, let's go. Tre spande med lava. Glowstone kan man vel også altid bruge lidt af. Der er faktisk rigtig mange af de andre inde på serveren, der har brokket sig rigtig meget over min portal. Fordi der er den der lavapøl, der kommer lige bagefter. Jeg kan godt forstå, at de bliver en lille smule bange. Men hey, der er faktisk en nethergang deroppe, så det vil sige, at jeg skal bare lige bygge op her. Og til slut derhenne, så har jeg fået adgang til netherhoppen via min portal. Så kan de ikke længere brokke over det der lava. Eller også, så skal jeg tilføje det, sådan, så det stadig er der bagefter. Så er vi tilbage, og som I kan se, så har jeg lavet en lille smule op på indgangen ind til her. Yes! Det ser godt ud, det her. Det kan jeg godt lide. Det er faktisk meget pænt. Og det ser lidt praktisk ud også. Altså, det ligner det rigtige køkkenbord, det hele. Og der er stegte pork chops herinde. Det smager godt, men det, som det var, at jeg skulle nede i nether, det var, jeg skulle hente mig noget lava til at lave det her. Og lad os se det her. Og igen, røgen stiger op her. Det her, det er, hvor det er min blast furnaces. Og jeg har sat nogle bål hernede under. Men jeg tænkte, de er ikke sådan helt, som jeg gerne vil have dem. Kan vi ikke lige gøre det lidt mere spicy? Og så hente nogle magma sten, fordi der er jo gløder dernede fra bålene og sådan noget. Jeg synes, det fungerer rigtig godt, det her. Og egentlig, så kunne man måske også gøre sådan, at man fjernede den sten inde bagved. Og sat magma stone i stedet for. Så nu er der godt med gløder dernede. Jeg ved ikke, om man sådan egentlig overhovedet kan se det. Men i hvert fald blast furnace er klar til at blaste igennem. Så vi kan, når vi skal have nogle ressourcer og sådan noget. Maden er klar. M-hætten er klar. Der er tændt et M-hætte. Yes, det er nemlig rigtigt. Det eneste, jeg mangler, det er sådan set de her kister. De står en lille smule i vejen. Jeg vil ikke have dem 100% sådan her. Og så skal jeg selvfølgelig lige have lavet nogle små ting som her. Jeg har valgt den her sten, fordi den her sten, synes jeg, den var mere solid til det her område. Og så vil jeg gerne have, at det ikke ser sådan lige sådan ud som herude i mineskakten, hvor alting det er meget naturligt og sådan noget. Så må det godt se en lille smule mere, hvad skal man sige, unaturligt ud herinde, hvor det er, der er et andet gulv og sådan noget pænt. Og der er alt for mange hunde herinde. Jeg skal virkelig have bygget et sted, hvor de her hunde, de kan bo. Jeg tror, jeg bygger et eller andet kæmpe hundehus eller sådan noget, og så får I et hus hver. Men nu vil jeg lige prøve at bygge en sidste ting, før det er,
at vi runder af. Åh, hvad jeg hedder at flytte items. Det er så kedeligt. Ja, nu er de ting flyttet, så kan jeg begynde at bygge igen. Så blev det her rum der i hvert fald udvidet med lava og en masse andre udsmykninger. Ja, de er lidt i vejen. Jeg kommer til at udvide noget med her. Det bliver lidt senere. Det er det der med at flytte ting og kister. Jeg hader at flytte ting i kister. Men det skal jo gøres på et tidspunkt. Men jeg har til gengæld så har jeg fået en idé til, hvordan mit storage rum muligvis skal komme til at se ud. Og det skal i hvert fald ikke være herinde. Fordi herover der vil jeg gerne have mit stue. Mit sted at sove. Der, hvor jeg sover, har en lille stue til besøg. Kaffe, kage, måske et par pork chops. Nej, pork chops. Det er til hunden, ikke også? Jeg ved så, Møffe. Vil du møffe med det godt? Det er godt, det er godt. Prøv at, vi har så mange hunde. Vi skal nok komme til at navngive dem alle sammen i løbet af streams, i løbet af fremtidige videoer. En hel masse ting og sager. Men det, jeg så fik bygget færdigt her, det var mit lille smithing-område her. Grindstone to repair, disenchant, en stonecutter, og så naturligvis en anvil til, når jeg skal navngive ting og sager. For eksempel min økse, som ikke har noget navn endnu. Den skal heller ikke have noget navn endnu, for den har ikke fået nogen en chance overhovedet. Men jeg kan altså faktisk godt lide, hvordan det her det endte med at se ud. Der er, så skal jeg selvfølgelig ikke noget røg på det her. Det er kun de her ting, som rent faktisk producerer røg, hvis det var virkelighed. Noget den dur. Men jeg har gået og lyttet til de der hunde. Gået så i sigt. Wuff, wuff. Hele aften, og jeg har fået bygget det her, og det er jeg rigtig glad for. Jeg har noget nede i jorden her, som jeg ikke kommer til at vise nu, som jeg kommer til at bygge i fremtiden. Og det glæder jeg mig til. Men ellers, så er der altså ikke så meget andet at gøre, end at tage ned og få afsluttet videoen. Og det gør vi naturligvis med endnu en gang lige en tribute. Nogle hundeben til Minik, Buller og Ebi. Passer godt på, og nu kommer jeg til at tage dem. Værsgo. Minik, det er din naturligvis. Og Møffe, han var også lige med nede. Ej, han kan ikke lide. Han er nødt til at gå tilbage. Han er simpelthen så ked af. Du skal ikke derind, Møffe. Du skal ikke derind. Det er derind, man drukner. Det er det farligste sted for hunden. Jeg tror, jeg skal have sat et port. Jeg har ikke nogen port på mig. Nej, jeg har ikke nogen port. Jeg tror, jeg skal have sat en port op eller et eller andet her, sådan så min hund ikke kommer til at gå herind og drukne. Wow. Okay, ved I hvad? Jeg har siddet og lavet det her. Brugt rimelig lang tid på det. Tusind tak, fordi du med alle sammen. Det er en kæmpe fornøjelse. Hvis I godt kan lide Pondus endnu en gang, så husk at subscribe. Der kommer meget herfra. Jeg er onsdag fra kl. 15 af. Livestream her. Og så ses vi ellers bare i næste video eller livestream. På gensyn alle sammen. Hej hej.